Annie, har du fået flere postkort? Ej, hvor er børnene søde ved dig. Ved du hvad, jeg har også noget til dig. Nu skal du bare se, hvad jeg har lavet. Se her. Fordi hvis du fik flere postkort, så tænkte de kunne hænge her. Se, min ven. Hov, den driller. Sådan. Prøv at komme. Ej, hvor har du fået mange, min ven. Nå, hov, lige så forsigtig. Pas på, du ikke falder ved siden af. Nej, nej, stop dig. Pas på. Ej, hvor er det mange. Flere. Nej, nu stiger kunsten. Jamen, kæreste. Jamen. Så mange stød. Jamen, brutaliste. Jamen, den er næsten for lille så, hva'? Jeg tror, jeg skal... Jøj! Jamen, jeg skal... Brutalis. Flere endnu! Jamen... Jeg tror slet ikke, jeg har træ nok til at bygge en kasse, der stod... Nej! Kæreste ven! Nej, ved du nu hvad? Vi... Jamen, dem kan vi jo ikke læse alle sammen i dag, men nu må vi se, hvad vi har. Nej, var der mange. Den... Se her. Nej. Goddag, Brutalis. Vi har det godt. Hvordan har du det? Vi er vilde med din banankrans og dit bur. Åh, hvor er de søde. Det er fra Anja, Anita og Jakob og Bente og Peter og Maxi fra Klarups Danske Spejderkorps. Ja, hvor er det fint. Åh, se her. Der er nogen, der har lavet juletræer til dig. Med hjerter på. Skal vi se, hvad der står? Kære Brutalis, vi synes, din godnatsang er sød. Vi håber, at du må få en rigtig god jul med masser af bananer. Hilsen fra børnene på Gullerodstuen, Allegårdens Børnehave, Tårnby, vej 67A i Kastrup. Ej, ja, hvor er de kære. Har vi... Nå, nej, jeg kæreste. Brutalis med et banankort. Kære Brutalis, her har du et postkort. Vi er mange børn, der har tegnet til dig, så her får du mange postkort på én gang. Vi kommer fra Dalumgård Børnecenter, helt i Osvænget i Odense. Og du skal se den her om også. Se her. Vi må vende den rigtigt. Se der. Ej, der har børnene tegnet. Jeg kan snart ikke holde den, så tung er den med alle de dejlige bananer. Hvor er det sødt og rart, at de vil sende. Jamen, jeg er helt overvældet. Du, hvordan går det med strikketøj? Kan du ikke huske, hvad Pia lærte dig? Bare hun lige var her og Kim, fordi hun var jo så færm til at strikke. Og jeg strammer jo garnet sådan, ved du nok. Hej. Hej, der er I. At strikke er så nemt at lære, og man behøver ikke at være særlig fingerfærdig, hvis man bare er ihærdig. Slå pinden op på fine lykker, bare en til femte stykker, ikke tabe masken, og så ryger det i vasken. En ret, to rang, tre, fire masker og en strikkestang. Ind i masken under tråden, ikke hive alt for bræt. Træk igennem, det er måden, når ret skal være ret. Garnet over masken rammes, rundt om tråden nok en gang. Ind i masken af og strammes, når ret skal være vrang. En ret, to rang, se nu er vi godt i gang. En ret, to rang, se nu er vi godt i gang. En ret, to rang, tre, fire masker og en strikkesang. Hvor er det fint. Brutalis, jeg tror så ikke, du lærer noget af det der strikkeri, hva'? Se her. Her har du en sok til din kalenderbanan fra Stine Hansen, Rønne på Bornholm. Værsgo, Brutalis. Se, ja. Den skal vi lige have hængt op, kære ven. Jeg tror også, der er en her i. Fra Katja Hansen, Stensballe ved Horsen. Se, hvor er de fine. De har selv strikket dem. Hvor er de dygtige, hva'? Ja, op med den. Derop. Ja. Kan du hjælpe, Kim? Kan I huske vippenummeret i går med de dygtige artister? Jeg har tænkt på, om ikke vi skulle prøve noget også, Brutalis. Hov, kom ind, ven. Hvis I lige går med ud, så skal jeg bare have dig med os. Kom, så skal I se.
Jeg har sådan lyst til at prøve at lave et vippenummer med dig, Brutalis. Ja. Pas på brevene. Se nu her. Jeg har sat den her op her. Brutalis, kom lige. Brutalis, kom. Se her. I bør bare sidde ned der. Sådan. Og så. Ja, du skal komme herop. For så om lige, så skal du springe herned på den der. Prøv at se der. Ja, kom. Prøv lige at hoppe op. Så har jeg tænkt mig, hvis jeg nu står her. Og så. Kom op med dig, lille ven. Og jeg så står her, og så skal jeg lave en dobbelt saltomortale. Og hvis jeg er heldig med skrue, op på min vogn. Nu tæller jeg til tre, og så hopper du. Er klar? Ja. 1, 2, 3. Hopla! Oh. Det nummer, det vil slige på vippen, hva'? Vi skulle måske nok have en, der var lidt tykkere, så. Seko, du værer jo ikke dum som en bræt. Nej. Du værer dum som en knækket bræt. Guten Tag! Meine Damen und Herren, das Fotografie ist denn fertig. Lad mig kigge. Ja. Bellissimo. Det var jo perfekto. Ja, schön. Aber Günther, ja? Diese rote Klatten, hvad er det for nogle rote klatter i baggrunden? Rote klatten? Røde klatter? Ja, derop i baggrunden. Det ligner to små huer. Røde klatter, jeg kan ikke se noget. Der, oppe på rørene. Hørte du det? Røde klatter. Det er næsten det frækkeste, jeg har hørt. Og hvad med resten af os? Hvad bliver der af det? Jamen, det var det, jeg prøvede at sige. Vi nisser kan jo slet ikke fotograferes. Vores huer kan, men selv bliver vi usynlige. Nå ja, det har jeg glemt. Men alligevel, røde klatter. Nej, i mine 230 år har jeg ikke hørt noget lignende. Jeg skal nisse med. Jeg skal det. Finder jeg mig ikke, det er for groft. Det er nisse for groft. Jeg vil. Nisse, visse, vasse. At kalde vores huer for røde klatter, det er klar nissefornærmelse. Ja, og sådan der vores festhuer. Jeg finder mig ikke i det. Hvis vi ikke skal være med i billedet, så skal de heller ikke. Lad mig nu se. Lad mig se. Foto! Ja. Blitz! Blitz! Knops! Knips! Televinkel! Vips! De er sandelig gode, hva'? Men har ikke nogen af dem med os på? Hvad mener du? Det er da dem! Jamen, her er der kun cirkusvognen og sukkerkedlen. Og hvordan ser jo unmöglich? Unmöglich! Det er dig, der er umulig! Mamma mia! Det hele er kaput! Det var en kort fornøjelse! Ja, en julekort fornøjelse! Det ikke være morsomt! Det var en grande katastrofe! Nu vi ikke har flere kort, og vi har stadig ikke flere penge. Aber dann müssen wir umfotografieren. Umfotografieren? Wieso? Artisterne er her jo ikke mere. Kan vi så ikke tage nogle billeder af dyrene? Dyr er da så populære her ved juletiden. Ja. Si, fantastico! Ja! Julekort med elefanter, tiger og løver. Fantastico! Jamen, vi har bare ikke ret mange elefanter lige for øjeblikket. Hvorfor skal du altid slukke den lus? Jamen, vi har jo Brutalis. Han har ganske vist ingen snabel, men alligevel. Ja. Und das lille dværgkanin. Dværgkanin? Ja. Er du færdig? Ved du hvad, lille Günther? Det er slet ikke tosset. Jeg tror, det er en god idé for små børn. De elsker små kaninchen. Vielen Dank, Svesterlein. Rolig, Günther. Seku, kan du hente den lille dværgkanin? Ja. Så vil jeg fotograferes med den store Miraculoso. Den store Miraculoso? Hvem er det? Min kanin. Ja, jeg fik den af en berømt tryllekunstner. Den er væk. Den er pist forsvundet. Buret er tomt. Bare der ikke har været en rev.
Min stakkels lille store mirakuløse. Ved I hvad? Vi får fat i børnene og får sat eftersøgning i gang. Åh, ja. Min stakkels lille bitte store mirakuløse. Jamen roligt, roligt lille Julius. Vi skal finde den, ja? Åh, min meget stakkels, meget lille bitte mirakuløse. Så, her er deres kanin. Det er ingen kanin, det er en hønen. De dumme høne, den sagde den var en kanin. Ja, ja. Ej børn, ved I hvad, jeg tror ikke det nytter noget. Kom herover, så må vi synge en grøntsagssang, som jeg har lavet. Det kan være det hjælper, så vi kan få den frem. Ja, er vi klar? Det var godt. Så kan vi. Det var jo. Så. En kanin siger fra, når flæskestegen er klar. For en kanin er en sund vegetar. Kanin siger fra, når flæskestegen er klar. For en kanin er en sund vegetar. Og lader sig kun nokte af frugt og salat, af gulerod, af gurk. Dyrenes bog står, at kaniner er klog, og at den har sit pænere sprog. I dyrenes bog står, at kaninen er klog, og at den har sit pænere sprog. Så hvis vi skal lukke den frem af sit skjul, så må vi prøve at sige som løjer og langkål. Et blomkål siger, og en blom siger, og en skal vokse sikkert. Persille siger, og gulerødder siger, og rosenkål siger sikkert. En spidskål siger, kartofler siger, og en radise siger nok slet ikke noget. Og kaniner siger fra, når fiskestegen er klar, for en kanin er en sund vegetar. Hvad nissen er det nu, de laver? Menneskene er nu noget for sig selv. De er i hvert fald ikke noget for nisser. Vel, Ingefær? Ingefær? Nå! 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 Åh! Åh! Næsten, lille far. Skal du allerede i seng? Du kommer lige i rette tid til frokostgrøden. Skal du ikke have noget grød? Du er da vel ikke syg, lille far? Hvad sker der? Er den her? Ja, selvfølgelig er den her. Du er da vel ikke bange, fordi grøden er her? Der er et uhyre op i røret. Har du nu været i nisseøllet, lille far? Det er sandt. Jeg så den med mine egne øjne. Det er jo kæmpestor. Med øjne så store som møllehjul. Og ørerne. Ørerne var lange som juletræer. Og tænderne. Tænderne. Ingefær. Ingefær. Hvor er du, Ingefær? Det er mærkeligt. Den er næsten som sunket i jorden. Midt i jorden. Åh, min stakkels kanino nu.
hvad Mr. Mox vil ikke sige. Mr. Mox? Du mener vel ikke min egen gode personlige ven, Mr. Mox? Si. Hvem er han? Det er den tryllekunstner, som gav far kaninen. Jamen, måske han kunne komme og genfremtrylle den kanin, hva? Hvor er han? Jeg er her. Hvad er problemet? Oh. Mox, ven og mio! Hvad bringer dig hertil? Jeg kommer for at hilse på jer, og så se til min gamle kanin. Åh, oh, den lille Miraculoso! Nej. Den store Miraculoso. Og ja, den lille store Miraculoso. Desværre, den er blevet til den store forsvundne Miraculoso. Forsvundne? Ja. Hvad så, er den løbet væk? Sporet er tomt, og vi har let over alt. Aha. Nå, jeg skal prøve at se, hvad jeg kan gøre. Der hvor uhyret er. Du bliver nødt til det. Det er den eneste udvej. Ikke næste nej, om jeg skal derop igen. Du får mig ikke til det, Ingefær. Ikke på nissevilkår. Så. Rolig, lille, søde uhyre. Ah. Ja. Det er jo slet ikke noget uhyre. Det er jo bare en kanin. En kanin? Jamen, der er det jo nisme også. Åh, det er de mennesker igen. Tænk at skræmme livet af fredelige nisser. Men jeg skal give dem, skal jeg. Jeg skal give dem kanal, kanel, kanin.
Baldone ein bisschen til venstre, und der Kanin lidt til højre, ja, und ein bisschen op, gut. Aber, nein, Baldone, kan du ikke smile ligesom kaninen? Ja, sehr gut, alles klar. So, fantastico, und nun das Dunkelkammer. So. Og I rejser op der, og så kan du gå ind. So. Ja, und sehr gut. Gut, ja. Und Lorelei? Kønst du tælle til 10? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Færdig! Ja, ein Moment. Oh, natürlich. Oh. Gut. Ja. Mamma mia! Was am nu es geht? Dagen er slut for vi, for dyr og for mennesker, for mennesker. Dagen er slut for de, solen går ned. Alle soluer går i stå, for nu lægger den sig hen. I en himmelseng med stjerner på, og når den bliver blå, ses vi igen. Godnat, godnat, gorilla, gå rolig. Godnat, godnat, gorilla, gå rolig.